Vi har lige hentet en masse ting ind i Netto, ikke? Du ser, altså fisk er en kold herovre, det skulle ikke være. Hvad er det, du skal? Hov, prøv at stille og roligt, så de ikke falder ind. Vi skal lige gøre det stille og roligt. Og husk, det er kun dem, der er helt røde, vi skal plukke. Kan vi se, om der er nogen, der er helt røde? Hov, hey, stille og roligt. Prøv at bruge to hænder, skal det? Så de andre ikke ryger af. Og så læg den ned i skålen. Så til skålen med det. Eller så prøv at rykke dig lidt længere derhen. Så kan vi kan finde flere. Ikke de sure, der ikke er så røde. Ja, det er der også nogle her, der er røde her. Prøv at tage nogle af dem. Jeg tager den her. Husk at holde mig to af dem. Går du forbi mig, skal her. Så lægger du den ned i skoven. Kan du også finde nogen, Zoe? Den er lidt smattet. Så læg den ned i skoven, skal det. Skal pyt. Bare læg den ned i skoven. Kan du også finde nogle røde jobber, Zoe? Hvor er der? Det er fordi, det hjælper. Prøv at finde nogle røde jordbær. Se om der overhovedet kommer nogen. Er der her? Åh, den her, den skal der lige op her. Hvad? Og tomater har vi også med. Jamen, der kommer nogen. Kan I finde nogle røde jordbær? Det er der. Det er der, der er på denne her. De der store nogle. Det har været en kedelig dag med blok her. Så får du lige den her blokke. Vi er lige ude med koge, og skal vi lige op og handle både i Netto og Meny, desværre. Fordi vi kan ikke, vi mangler nogle basis ting. Så det er det, vi skal. Ja, men så skal vi skal. Men prinsessen her skal ikke snydes for en aftentur med det. Vi skal til i seng klokken mange. Så hun er helt brugt i dag. Hun kan slet ikke mere. Så vi skal i seng. Kan jeg få det i Meny? Ja, hvad skal vi have herinde? Det er jeg ikke. Så hvad var det, vi skulle have herinde? Nej, jeg kan godt... Ej, nu spørger lige så. Hvad skal vi have herinde? Det er jo først mig. Så sig det. Skal vi have herinde, Hailey? Altså, you can have a cut scale. Det er rigtigt. Vi har lige hentet en masse ting ind i Netto, ikke? Du ser, altså fisk er en kog til at det skulle ikke være. Der er mange spændende ting herinde, ikke? Der er jo så... Du ser, hvor fint... musikken, men det, jeg skruer det op, så det ikke så, så er det højt. Okay. Og så hører du højt musik. Det er klar på ret start, og så det her er min hus, og det her er mit ret. Okay. Hvad er det for en slags jagt? En bamsejagt, fordi jeg skal finde alle de bamser, vi kan få op på vandet på vores seng. Og hvor finder man det henne? Alle steder, og så skal du sætte kryds på den der. Okay. God plan. Ej, præcis. Det går væk så. Kom, min tis. Det ved jeg ikke. Er den væk? Ja. Hvad tegner du, Zoe? Ej, de ser sejt ud. Mønster? Ja. Ja? Fedt.